Henrik og Ejna med aftægsten Safir, vel 6D fra 2001. Henrik er placeret nummer 2 i FE's Top Driver Award i 2011. Udover det, så var han i 2009 nummer 3 i Golden Mile. I 2010 var han nummer 1 og nummer 2 i 2011. Udover det, så har han regerende Danmark og nordisk mester. Og det er ikke en af julene, der er løse. Det er Henrik, der siger hjem. Men som nævnt, en prøverunde. Og så efterfølgende bliver det med fuld gas på musik og det hele. Der bliver det især spændende at se kuskenes mod i forhold til, at vi har fået en forhindring, en bro, som er lidt mere stejl end den, I har set sidste år. Så det er spændende at se, at vi kan få lidt fart under hjulene. Ja. Tak til jer.